du har noget chat. Hvor tøj? Hvis vi lige prøver at holde fokus her, så er det mig, der har mistet en af mine 21-årige drenge, som har ligget foran mig for blødt i dag. Det giver ikke nogen mening. Selvom I går patruljer ude i landsbyen om dagen, så om natten, så kommer Taliban. Nu vil de have, at han bliver kriger, ellers slår de hans familie ihjel. Vi skal ud herfra! Kom nu for helvede!